ikke er nogen, der vil kendes ved. Så er vi hernede og får en lille eftermiddagspicnic. Og der er vi også gæster. En grim melding. Svanen, der bliver rigtig fin. Jeg ved ikke, hvor de andre er, fordi at det kan være, at kongen er her i stedet. Så skal vi ikke, sidde her. Jamen, det er en lille bitte unge. Ja, det er ikke en lille bitte unge. Det er bare en unge. Andrea, må I lige se det fine ansigt? Hvad er du for en? Jeg er en festkanin. Okay. Andreas, han sagde til mig, da han mødte mig nede på trappen. Pas lige på Andrea. Hvorfor? Fordi hun er en, hun er en festkanin. En festkanin. Pas på den.